Der var lange tunger og våde snuder på Bones og Marina tidligere i dag. Hun skal lære ikke at røre, og det er det, vi er i gang med at lære hunden. Så det er absolut første 5 minutter, I ser. Her havde en gruppe private nemlig første træningsdag med forhåbentlig 6 nye kadaverhunde, der skal lære at finde lig på både vand og land. Vi vil meget gerne kunne være i stand til at assistere, hvor der kan være behov for det. Det vil sige assistere vores politi eller militær eller andre, som har behov for at gå ud og finde mennesker. Vi skal selvfølgelig ikke sendes ud, hvor der har sket en forbrydelse. Det er ikke vores opgave. Men det kan være mennesker, som er gået bort hjemmefra, demente mennesker. Det kan være søfolk, der er faldet ud over båden, hvor de finder jollen, men de finder ikke manden. Så når du stander hunden, räknat 1, 2, 3, har den ikke sat sig då, så bryter du. Til at holde både hunde og ejere i ørerne, var hundetræner Jens Frank kommet for at hjælpe. Jättebra. Med 25 års erfaring i at uddanne svenske politihunde, ser han det som en god mulighed, at hundene kan hjælpe til, hvis de altså bliver dygtige nok. Så længe det sker i samarbete med myndigheterne, så er det jo bare en fordel. Derfor at polisen har ikke obegrænset med ressourcer. Så længe det sker i samarbete med myndigheterne, så tror jeg at polisen også uppskattar den hjälpen. Ja! For initiativtager Rikke Johannesen er motivationen for at uddanne sin hund rimelig simpel. Man har ikke et behov, men en stor lyst til at hjælpe, fordi man kan, og fordi det gør en forskel. Men selvom hundene er ivrige, så er der altså flere måneders træning på programmet, før de er klar til de mere alvorlige opgaver. Maj, juni næste år. Der er meget lang vej fra det, I har set i dag, og til det, vi ender ud med, der er lang vej.